Hej med jer, Nørdoteket igen med en lille hurtig wifi-test. Jeg kommer ikke til at lave den fulde test af den her, fordi at, ja, det gider jeg ikke. og det er heller ikke så relevant, fordi at selve wifi-ydelsen, den skal jeg nok lige verificere, men det er egentlig ikke det, der er det vigtige ved den her. Det her det er et lidt alternativt produkt til der, hvor der, man har brug for en extender. Det her det er faktisk også en wifi-extender, men den bruger ikke wifi til backhaul. Og i modsætning til for eksempel min Ubiquiti-enheder, som benytter LAN til backhaul, så gør den her heller ikke det. Den benytter powerline som backhaul. Det vil sige, at signalet det, går igennem el-ledningerne i dit hus. Og det er jo, kan man sige, potentielt set lidt det bedste fra begge verdener, fordi at man slipper for at trække et Ethernet-kabel, og man skal ikke have det trådløse signal til at trænge igennem, der hvor der er sådan et problem med igennem etageskilt og alle de her ting. Så hvis det virker, jamen så er ideen faktisk ganske udmærket. Den vil jeg prøve. Det her det er et kit fra TP-Link. Det koster en plovmand 500 kroner, sådan cirka. Og det består bare af to enheder. Den ene enhed sætter man ned ved sin wifi-router med LAN-kabel i wifi-routeren, og så sætter man den anden enhed, den der har det trådløse, et eller andet sted i huset. Deroppe, hvor man har brug for bedre wifi-dækning. Og så vil de to ting forbinde til hinanden igennem el-ledningerne, forhåbentlig. Og ja, så skulle det virke. Og det skulle være sådan en one-click setup, der er sådan en VPS, sådan så det er sådan, at den kopierer SSID og WPA-nøglen fra dit eksisterende wifi-setup. Så lad os se, om det virker. Ja, det kunne være, at vi lige skal... Jeg tror lige, at jeg tager lige og... og river plastikken af. Det er ligesom juleaften. Nå, skal vi lige læse lidt sammen her først? Skal jeg lige se, der er en refleksion der. Sådan der. Så, 300 megabit wifi, 300 megabit per sekund wifi, det er N. Jeg tror ikke, der er AC på den her. Nej, det er der ikke. Det er kun 2,4 GHz. Hvis man vil have AC og hurtige hastigheder osv., så er det ikke den her dims. Men hvis det er sådan, man bare er interesseret i, at der er dækningen til ens iPhone ude på lokummet, han har sagt, så kunne det jo være nok. Og så backhaul, det er så powerline, og det er 500 megabit versionen. Der er en række varianter af, at det er noget, der hedder HomePlug. HomePlug AV, så vidt jeg husker, som er standarden, der ligger bag, eller det konsortie, der ligger bag af virksomheder, som laver de her produkter, chipsets. Og det er 500 megabit versionen, det vil sige, at i princippet burde der jo være rigeligt med riv igennem backhaul til, at det ikke er backhaul, der ligesom er flaskehalsen, som det normalt er på en wifi-extender, hvor der er sådan, det er wifi-backhaulet, det vil normalt udgøre en flaskehals, som jeg har demonstreret et par gange i mine videoer. Plug and play, det kan vi lige høre. Så lad os se. Plug and play in seconds, ikke? Altså man sætter, som sagt, den ene dims, kan I se det her? Måske. Man sætter den ene dims i en stikkontakt, og så med LAN i sin router. Og den anden i en stikkontakt, der hvor man har brug for bedre wifi-dækning. Og tryk på en knap, og bummelum, så virker det. Og lad os se her, hvad har vi så? Den variant, jeg har, det er den her variant. Og hvad er forskellen på dem? Og så kan man få nogle varianter med lidt lavere hastighed, og man kan få nogle varianter uden wifi. Altså man kan jo også bare benytte. Og det kan man så i øvrigt også benytte her, fordi at der hvor vi har... Wi-Fi-dimsen, der er, det kan være, ved du hvad, jeg pakker den lige ud, så det skal nok lidt nemmere at snakke om. 3 års garanti i øvrigt. Ja. Kom så. Time! Nå. Sådan der. Quick installation guide, den kommer vi til. Det spændende, det er de her to dimser. Så den her, jeg tager lige det her fis af, sådan der. Den her lille søde dims, den er ikke så stor. Det er den, man sætter i stikkontakten lige ved siden af routeren. Og så sætter man et LAN-kabel mellem den her og så over i routeren.
Og den her, den sætter man så op i et eller andet sted, op i stuen, ude på toilettet, ind i køkkenet, nede i fryseren, hvor det nu er, man mangler wifi. Og ud af den er der så også to LAN-kabler. Det vil sige, at man kan faktisk også bruge den, hvis man ikke, hvis man har nogle enheder, der bare har brug for altså et Ethernet-kabel imellem din router og et eller andet sted, hvor der er sådan, at du ikke sådan lige kan komme nemt til at trække et Ethernet-kabel, så kan du også bruge den her til det. Så ja. Men der er jo ikke så meget til det, og der er en enkelt knap, der hedder pair, og jeg vil tro, der er en pair-knap på den her også, den er lige der. Så tryk på de her to, tryk på den her, og så inden for et par minutter tryk på den her, og så burde de forbinde til hinanden. Eller også så, ja, det finder vi ud af, når vi kigger på Quickstart-guiden. To LAN-kabler, det er jo pænt af dem. Det er jo trods alt 10 øjecent, de ikke havde behøvet at bruge, kan man sige, fordi at du skal sådan set kun bruge et, hvis det er sådan, du bare har tænkt at bruge den som Wi-Fi-extender, så skal du bare bruge et mellem den her og routeren. Men her har de valgt at lægge et ekstra i, sådan så det er, at man kan forbinde den her til en kablet dims. For eksempel hvis man nu har en... hvad skal jeg komme i tanke om? Ja, det kunne jo for eksempel være en TV-boks. Altså en IPTV-boks. Det kunne også være en eller anden spillekonsol. De fleste af dem har jo godt nok wifi, men det kunne godt være en spillekonsol. Eller hvad man nu ellers har, et eller andet TV, som har et Ethernet-stik, men ikke har wifi for eksempel. Så kan man bruge den her, sådan, så man kan forbinde sit TV til internettet. Hvad har vi så? Vi har et nu en lille sød mini CD. Igen, jeg snakker om før. Jeg tror det er et eller andet resource CD. Jeg tror det er et eller andet EU-krav eller sådan noget med den anden skal med, fordi man fan, hvem bruger dog den? Altså, og hvis man endelig er i tvivl med et eller andet, så går man sgu da på nettet. Altså, ja. Og hvad har vi så? Vi har noget. Hvad står der her? Det er sådan et eller andet conformity declaration, altså at den overholder diverse direktiver om giftige stoffer og den slags ting. Og hvad har vi her? Der har vi et eller andet technical support. Okay, så det er bare telefonnummer og adresser, og så har vi en quick installation guide, som man kan undres lidt over. Så her har vi en quick installation guide for AV500 Powerline Wi-Fi Extender, og her har vi en quick installation guide for Powerline Extender. Nå, er det en per enhed? Måske? Og så skal der byttes rundt på dem. Sådan der. Det virker kringlet. Nå, det finder jeg ud af. Og sidst, men ikke mindst, så er der et Wi-Fi infocard. Kan I se det? Hvor man kan skrive sit nye SSID og password WPA-nøgle på sådan et lille kort. Tak. Og det var det. Mere er der som end ikke i kassen. Så lad os prøve at se på det her. Så hvis vi siger Fairbinden siger, det er en adapter. Det vil jeg ikke læse. Der er sgu på dansk ovenikøbet. Ja, lad os se, om de kan finde ud af at oversætte fra kinesisk til dansk. Find inden for kortet og flyt derefter powerline-stikken til en ny lokalitet. Og jeg fik begyndt inde på siden her. Sådan der. Se, den her den beskriver en adapter og en extender. Så den beskriver det hele. Powerline Extender. Hvad gør den her så? Gennem den her. Den her, den. Nå, okay, så det er bare en grafisk repræsentation af det samme, ja? Okay, fint nok. At det er meget papirarbejde, der er til noget, der er så simpelt at sætte op. Det må man give dem. Altså, jeg vil faktisk næsten sige, at jeg tror næsten, de risikerer at forvirre folk mere, end hjælpe folk, når der er sådan, at de leverer så meget materiale med til sådan noget som det her. Selvom det er sådan, at man egentlig sådan principielt kan sige, at du kan jo aldrig levere for meget information med, så alligevel. Okay, jamen
Jeg vil prøve at sætte den op, og så, vender jeg tilbage, når der er sådan, at jeg har nogle performance-tal, vi kan snakke om. Jeg har lige hurtigt snuset den der Quickstart Guide igennem. Jeg tror faktisk, det er endnu nemmere, end jeg antog at installere det. Jeg tror faktisk slet ikke, man behøver at trykke på nogle knapper. Det er kun, hvis det er sådan, man vil pare med DSSID, som man har i forvejen. Så hvis jeg lige prøver første omgang at sætte den op så simpelt, som jeg overhovedet kan. Og det vil sige, at jeg prøver ikke at kopiere noget SSID. Jeg prøver bare at sætte den op og få forbindelse imellem den her og så den her. Og se, om der er sådan, jeg kan få Wi-Fi op at køre. Så det første, jeg skal gøre, det er denne lille primære ting. Den skal sættes i en stikkontakt. Det er hermed gjort. Og så skal den have en netforbindelse. Og det er hermed gjort. Så simpelt var det. Og jeg ved ikke, om jeg skal vente på et eller andet. Jeg tror, der er grønt lys i alle lamperne. Så jeg tænker, at den muligvis er klar, eller også sådan i gang med at boot. Jeg giver den lige et minuts tid. Og så prøver jeg at sætte den her i. Ja, nu kan jeg se, nu slukker der ind. Det ser ud som om, at den sådan stille og roligt er i gang med at gøre sig klar. Må den ikke, den er ved at være klar? Ja, tror jeg. Så prøver vi at sætte den her i en anden stikkontakt. Og det foregår her. Bum. Det burde være nok, så vidt jeg kan se. Så lad os prøve at se, om det er sådan, at... om det faktisk, ja, der er kommet noget. Jeg vil gerne se, den, ja. Det, nej, jeg tror faktisk, det er det, der er symbol med det lille hus på, som indikerer, om det er sådan, at den har fat igennem powerline. Og den her, det er, om der er Ethernet forbundet, det er der selvfølgelig ikke. Jeg har ikke sat noget i LAN-kablerne, nogle LAN-kabler til. Og den der, det er bare den Wi-Fi. Jeg vil tro, at det var det. Måske. Lad os prøve at se, om der er sådan, vi kan forbinde til det. Ja, lad os se, om vi kan få min telefon til at se et netværk. Så vi har connections, vi har wifi. Jeg kan se noget, der hedder TP-Link. Må ikke det er den? Den vil have password. Så har jeg jo mit fine lille wifi-kort. Der står default wifi settings password. Så vi har sådan et tal her, jeg skal taste ind. Det vil jeg lige prøve at se, om jeg kan gøre. Så 9593. 9, 5, 9, 3. 9, 5, 9, 3. Og hvad stod der så? 6, 2, 6, 0. 6, 2, 6, 0. Connect. Connecting. Ja. Checking quality. Ja. Og connected. Og så simpelt var det. Så nu kan man så sige, nu stresser jeg selvfølgelig ikke powerline-delen, fordi det er sådan, at det her det er bare igennem 5-6 meter elkabel. Men så kan jeg jo prøve at tage den op på første salen og sætte den til. Lad os prøve at se, om det er sådan, at vi har, hvad nu hvis vi tager en speedtest. Og se, om det er sådan, jeg kan få noget fornuftig hastighed igennem det her. Testing ping. Jeg har 100 megabit. Ud af huset, så lige nu der ser jeg en cap, som sandsynligvis er wifi, en wifi cap. Det er ikke, jeg gætter på, at det ikke er backhaul, men det kan jeg jo finde ud af, fordi at der er LAN forbindelse i den der, så kan jeg jo simpelthen sætte en computer til via LAN, og så prøve at lave en speedtest igennem den, så kan jeg se, om der er sådan, at den begrænsning, og se, om det er wifi, eller om det er, powerline-delen. Så det skal jeg selvfølgelig nok også tjekke. Men det virker, og mega nemt at sætte op. Så indtil videre, jamen så leverer produktet jo sådan, som det lover. Det er fint. Nå, så har jeg været en tur rundt i huset og leget lidt med at placere den her forskellige steder. Jeg kan jo... det virker. Men det virker ikke alle steder i mit hus. Og det er lidt det, der er problemet her. Så... jeg kan få det til at virke nogen steder. Jeg har sat den her nede i kælderen, og så gik jeg op i stueetagen med den her. Der kunne jeg få det til at virke nogen steder, men ikke alle steder. Altså nogle stikkontakter virker, nogle virker ikke. Og på første salen, jeg prøvede seks forskellige stikkontakter. Jeg kunne ikke få det til at forbinde i et eneste af stikkontakterne. Altså de kan simpelthen ikke, de her, de kan ikke snakke igennem mine elledninger.
i alle tilfælde. Og det er lidt det, der er udfordringen ved de her enheder. Mit hus er et ældre hus, det er fra 1948. Renoveret, og en del af alle installationerne er nye, en del af dem er gamle, det er sådan lidt en blanding, men det er jo meget normalt, det er jo mange huse, der er på den måde. Jeg har tre faser ind, det vil sige, at der er sådan, at nogle stikkontakter sidder på en fase, andre sidder på en anden fase. PLA kan godt springe faser med lidt held, men det virker ikke altid, og det er sådan, man kan jo ikke vide på forhånd, om det virker. Og det er faktisk lidt det, der er min største anke i forhold til de her. Så hvis det virker igennem PLA, så virker det fint, og så virker det glimrende, og så er alle glade. Men du kan ikke vide det på forhånd. Så det er lidt et gamble med det her PLA backhaul. I mit tilfælde herhjemme, jamen jeg kan ikke få det til at virke ordentligt. Det kan selvfølgelig være, at de her enheders PLA ikke er særlig god. Altså ligesom der kan være forskel på, hvor god wifi er på enheder, men så er der nok også forskel på, hvor god PLA-delen er på enheder. Så det kunne være, at jeg skulle prøve et andet sæt enheder ved lejlighed, og så se, om det er sådan, det vil være bedre. Jeg har testet det her tidligere, men det ligger år tilbage, og der havde jeg faktisk ret gode oplevelser med PLA. Det var så også ved en lavere, altså det var en tidligere version af det her lavere hastighed. Ja. Så, ja. En anden ting, det er, jeg synes, 2,4 GHz, den burde have understøttet 5 GHz. Der er faktisk ret god wifi-rækkevidde i den her. Altså selve wifi-delen i den her er faktisk udmærket. Der er faktisk næsten for god rækkevidde, sådan lidt. Fordi at, ja, det kunne jeg jo se. Jeg kan se det her wifi nærmest over hele huset. Men det betyder så også, hvis man nu forestiller sig, at man er i en lejlighed, man har brug for lidt ekstra wifi et eller andet sted, og man så sætter sådan en her op, jamen så forstyrrer den også rigtig mange andre, fordi det rækker så langt. Det i sig selv faktisk med den her slags extender-løsninger, det vil faktisk være en fordel, som jeg ser det, at den enkelte extender, den havde en lidt mindre rækkevidde, til gengæld lagde god dækning sådan, i et forholdsvis begrænset område omkring den, fordi det vil muliggøre, sådan ligesom, at man kunne have god wifi uden at forstyrre andre. Så konklusion. Powerline er smart, men powerline er uforudsigeligt. Det er wifi for den sags skyld også. Men i modsætning til wifi, hvor man sådan altså lidt intuitivt godt kan forestille sig, hvis nu der er to vægge imellem to wifi-dimser, så ville det nok gøre det bedre, hvis man flyttede den ene wifi-dimser, så der kun var én væg imellem dem. Det kan man sådan lidt sådan, altså man kan se med egne øjne forhindringerne. Powerline, du ved ikke, hvordan dine elledninger de er trukket. De er ikke trukket med henblik på optimering af, hvordan sådan nogle her enheder de kan kommunikere igennem det. Så de kan være trukket meget bizart. Samlingerne kan være meget forskellige steder, så selvom to stikkontakter er tæt på hinanden, så kan den strækning, de skal løbe igennem dit elnet, faktisk være meget længere, end man lige går og tror. Det gør, at det er svært at forudse, om det er sådan, det vil virke eller ej. Det skal man være opmærksom på. Så hvis det er sådan, man skal prøve sådan nogle enheder, man ikke har prøvet dem før, hvis man kan låne nogle enheder hos venner eller et eller andet, som man lige kunne prøve af, det ville være det bedste. Ellers så skal man nok overveje at købe dem et sted, hvor man er sikker på, at man har returret. Fordi at, ja, måske virker det fint, og måske virker det slet ikke. Jeg arbejdede tidligere i et tidligere job for en leverandør, der blandt andet havde nogle produkter eller det her i porteføljen. Og vi lavede nogle tests selv, og vi snakkede med en række service providers rundt omkring i Europa, der havde lavet en række tests. Der var for nogle år tilbage, der var det ligesom sådan oppe i tiden inden for service providers, om man skulle tilbyde den her slags produkter til kunderne. Og der var faktisk ikke rigtig nogen, der har valgt at gøre det af præcis den her årsag, fordi det viste sig, at jeg kan ikke huske tallene, men jeg tror, det var sådan, altså det var over 90% af tilfældene, der virkede det uden problemer. Men i resterende tilfælde, jamen der virkede det bare slet ikke. Og det er næsten umuligt at fejlsøge på det. Det er næsten umuligt at gøre noget ved det, hvis det ikke virker. Det er sådan meget frustrerende. For igen, med wifi, der har man trods alt nogle håndtag. Har du placeret routeren uheldigt, kunne man prøve at rette lidt op på det. Alle de der ting, så der er ligesom nogle muligheder. Det har man ikke rigtig her, så man er sådan lidt... det er lidt terningekast, kan man sige. Så det var det for de her dimser for den her gang. Håber I nød det. Husk. Thumbs up, hvis I kunne lide det. Husk, abonner på kanalen. Og husk, hvis der er sådan, at der er nogen, der skulle have lyst til at støtte dem med en skilling, jamen så står det i teksten nedenunder, hvordan man kunne gøre det. Vi ses næste gang.